Jo, prøv at svømme. Kommer med noget rap i stedet for grind. Kom med det, mand. Kom med det. Røgskyer skyldes ikke vulkaner fra nabolandet, men skudepisoder på hjørner, der får i nabolandet. Vaner bliver erstattet, når folk er for retropjattet, og kampagner ikke har fattet, deres damer, de kan blive stabbet. Så ved ikke, hvem det går ud over, men det er sikkert jer. På at ramme højcifre som en sekretær. Ser parter på dig, partner for jeg let kulder. River papiret fra dig som toiletruller. Opstår som en virus for både pistoler og bylus. Vi snakker loyalitetlighed ligesom et fucking livs. På at ramme millioner uden spilvioliner. Men det med tingene til deres hoved som at spille violiner. Ringer hele lortet ligesom spillemaskiner. Det piner de sviner, de ser mig med dine blondiner. Dukker der og klapper i som kufferter med parter i. For rasekrig og raseri og mediepropaganda. Fuck, du var Benz og Bentley ved at have penge, patter flue som det sort arbejde eller hjemme fra dit hus. Ingen kort og check, patter bag bætslen, kontant overvægt. Amin Jensen. Tja, man, tja, no. Bows, man, bows. Underlig.